Hvad så allesammen? Velkommen til Krause FIFA. Velkommen til en serie, jeg ved rigtig mange af jer har glædet til at se i meget lang tid. Det er altså min velkendte serie tilbage fra FIFA 14 af, Ugens Stjerneskud. Ja, I hørte rigtigt. Ugens Stjerneskud vender altså tilbage. For mange af jer, der er nye, lige kom til kanalen osv., I ved selvfølgelig nok ikke, hvad det er. Det er selvfølgelig fair nok. Jeg skal nok forklare alle reglerne, og jeg skal nok love, I kommer til at elske serien. Men til alle jer, der så mig dengang, jeg ved, hvor meget I nød serien dengang, og jeg ved også, hvor meget mange af jer har glædet jer til, at jeg endelig skulle komme ud med den her video her. Der er mange, der har spurgt mig, Krause, hvornår kommer Ugens Stjerneskud osv. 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 Og det er selvfølgelig rigtig fedt at se, at der faktisk er folk, der glæder sig til, at jeg starter en ny serie igen. Det betyder jo, at serien var en god idé. Så jeg har selvfølgelig glædet mig utrolig meget til at kunne lave den her også. Så basically til alle jer, der ikke så mig dengang i 14, så kan jeg lige forklare jer hurtigt, hvad serien går ud på. Egentlig er det bare kort, at hver en uge, så kommer der selvfølgelig et nyt ugens hold. Og hver uge, når det nye ugens hold så udkommer, så skal jeg tage en spiller fra ugens hold og bygge et hold omkring ham. Men det er ikke bare hvilken som helst spiller. Det er den spiller med mest i shooting. Hvilket altså vil sige, at vi i den her episode skal bruge second inform Valeri, som vi kan se her, fordi han har så 85 skud, hvilket er det højeste på hele den her uges Team of the Week. Så ja, ham skal vi som sagt bygge et hold om, men det er ikke bare det. Udover at vi lige har købt ham og skal bygge et hold omkring ham, så skal vi altså også åbne 3 premium guldpakker. Og ud af de 3 premium guldpakker, skal jeg altså vælge en af spillerne, jeg får i pakkerne, og sætte ind på holdet at bygge sammen med. Så der kommer en lidt ekstra udfordring til dig, der kommer lidt mere sådan, hvad kan man sige, et hybrid måske imellem det. Så det er ikke bare én spiller og laver et eller andet hold omkring, men der kommer lidt mere tilfældighed også, og får lidt mere skill ind i, kan man sige, ved holdbuildingen selvfølgelig. Det skal lige siges, jeg ved selvfølgelig godt, at formationen der står på 4-3-3, men offensiv midt der, det var bare en, der sat hurtigt, så jeg kunne få ham ind på holdet, men jeg må selv vælge formationen og alt det der fuldstændig selv. Det eneste, der bestemmer noget på holdet, det er altså den med høj shooting på Team of the Week, og så en af de spillere, jeg får i guldpakken. Resten må jeg helt selv bestemme. Så ja, lad os bare hoppe direkte ned i pakkerne. Vi kan se den første her med Messi på forsiden. Vi skipper, og vi får alle dem her. Ja, jeg gemmer selvfølgelig bare alle sammen i klubben, og så vælger jeg en af spillerne til den tid. Næste pakke her med Aguero på forsiden. Vi skipper ikke den her gang. Se hvad vi får. Vi får Gomez, som lige er skiftet til Barcelona faktisk. Okay. Og sidste pakke her med Kane på forsiden. Vi skipper altså bare igen her. Og vi får lidt af hvert her, okay. Men ja, lad os da lige få styr på det med det samme så. Ved hvad? Jeg går sgu med The Pace her. Det var sikkert et meget, hvad kan man sige, åbenlyst valg. Ham her, men ja, sådan det. Jeg har faktisk ikke prøvet ham i FIFA 16, og jeg er ikke sikker på, at han plejede at have 4-stjerners skill. Så gør det bare mig, der er helt forkert på den og kommer til at tænke på en anden. Men stadigvæk, han ser rimelig syg ud. Så ja, lad os da lige få sat ham op på venstrekanten her, og så finder vi lige en formation, vi kan bruge til det hold. Alright, jeg tænker altså, det her er, hvad vi gør. 3-5-2, faktisk en formation, jeg plejede at elske tilbage i FIFA 13 og 14, men jeg har aldrig rigtig fået en spil i FIFA 16, så nu prøver vi altså lige at give det et skud med de her spillere her. Nu er vi så nået til det, hvor jeg sådan set er færdig med, hvad kan man sige, det her basic, det her, der skal gøres inden. Fra nu af, så går det egentlig bare ud på, at jeg skal bygge det fedeste hold, jeg kan med de her spillere her, fordi coins jeg har selvfølgelig. Og det er lidt en skam, for som I kan se, så har jeg kun 135k. Det er ikke så meget i forhold til, hvad jeg plejede at have tilbage i FIFA 14, hvor jeg købte alle mulige Team of the Year-spillere og Inform-spillere og sådan noget der. Det er lidt en skam, jeg ikke kan det nu her. Men jeg vil prøve til en anden gang til næste episode, måske at se, om jeg kan få skaffet lidt flere coins, så vi kan lave det lidt sjovere. Men jeg tror stadig, 135k er stadig nok til at lave et okay short hold. Så ja, lad os bare komme direkte i gang. Alright, jeg fandt altså en meget sjov spiller her, vi kan se Melano. 73 rated sølvspiller fra Argentina og Portland Timbers, hvilket er præcis det samme som Valeria fra både Argentina og Portland Timbers. Og som sagt, han er altså angriber her, hans stats er faktisk rigtig, rigtig gode. Jeg tror, vi kører med det samme, i stedet for at sidde her og snakker. Vi kan se 89 pace, 71 skud, 74 dribling og 72 fysik. Det er faktisk rigtig, rigtig godt for en sølv. Samme tror jeg lige sætter ind med det samme. Og så har vi faktisk allerede et rigtig godt link der med Valeria. Det er faktisk rigtig fedt. Alright. Her har vi altså vores anden angriber til holdet, Sebastian Giovinco der, som vi sætter op på højre angriberpladsen her. Og bum, her har vi altså så vores højre kant også, som I nok kunne forvente. Vi skulle altså have fuld kemi til Giovinco der, og det får vi altså gennem Kandreva, hvilket er rigtig fantastisk, vi faktisk kan linke den på den måde. Så nu har vi fuld kemi op foran, og nu kan Kandreva så gå ned på højre kanten og få lidt kemi med noget CA og så videre, så vi kan få lidt højere kvaliteter af spillere herinde. Vi kan lige tage og kigge på holdet so far, altså vi kan se, de her to her får fuld kemi. Og Giovinco får også fuld kemi på grund af Kandreva der selvfølgelig. Det eneste problem, jeg føler, vi stadig lidt får, det er at få Joao Sinho her til at få fuld kemi. Men det ser vi på. Okay gutter, er I klar til at se noget rigtig vildt det her? Jeg har en rigtig fed idé til holdet nu. Og nu skal vi altså bare ind og have fat på spillerne.
Alright, her har vi altså første spiller ind på holdet, der skal ind og linke med, Jorginho ude på venstre midt der. Det er altså en CDM, brasiliansk CDM fra russiske liga, som, og Jorginho er fra russiske liga og fra Brasilien også. Så det vil faktisk sige, at de får et strong link de to sammen, de får et grønt link på grund af samme liga og samme nation, så det er faktisk rigtig fedt. Og bum, på den anden central defensive midtrolle kommer vi altså til at gå med Daniel De Rossi, som vi kan se her. Nu tager vi lige endnu et kig på holdet her, og nu tænker jeg sikkert, jamen Krause, hvordan vil du få det her til at gå op? Kan I gætte det? Jeg tror godt, I kan gætte det. Nu skal I bare se. Bam! Var der nogen af jer, der gættede det? Det var der sikkert. Buschetti her, altså, som vi kan se, som vi sætter ind på forsvaret, central centerback der. Vi kan så se, han linker både op med Daniel De Rossi på grund af italiensk link, og så, så med Romelu på grund af det russiske liga-link. Så det er jo bare fuldstændig fantastisk. Jamen Krause, hvem vil du så bruge på venstre centerback? Bam! Reinar Sigurdsson fra selveste Island der i International Man of the Match endda. Og han har også et anker chemistry style kort på sig. Vi kan se, at han sætter ham ind på venstre centerbakken der. Og så går det altså fuldt op over på den russiske side. Og jeg synes, det er rigtig, rigtig lækkert, at vi allerede i episode 1 kan få så altså fede spillere ind. Nu kan I se en International Man of the Match her først. Jeg regner Sigurdsson, og så er han endda for det legendariske islandske hold. Jeg tror, det bliver rigtig, rigtig, rigtig fedt at prøve ham. Bam! Se, hvem jeg lige fandt her hurtigt. Buffon, altså jeg tænkte, vi kunne have ham på mål selvfølgelig. Og nu hvor der lige er udkommet de nye, helt nye kort, de lyserøde kort her, footies, tænkte jeg, det kunne være meget sjovt at have ham ind på holdet. Der er ikke nogen opgradering, altså det er det samme kort som hans normale, men der er selvfølgelig bare lige farven på, hvilket jeg synes bare er... Det kunne bare være lidt sjovt at have i hvert fald, bare prøve at spille med for hyggens skyld selvfølgelig nu. Den her serie går bare ud på bare at bygge rigtig sjov hold og bare hygge sig, så det synes jeg i hvert fald, vi kan gøre med footie Buffon her, så... Lad os prøve ham. Lad os sætte ham ind på holdet med det samme. Og bam, her har vi altså den aller sidste forsvarsspiller ind på holdet. Den aller sidste spiller overhovedet ind på holdet, faktisk. Bare sejligt, som vi kan se der. Hænder vi altså ind på højre centralt bak der. Sætter ham ind med det samme. Og så tager vi lige en kig på holdet hurtigt. Boom, der kan vi altså se holdet her. Vores to angriber, Melano og Giovinco op foran. Selveste ugens stjerneskud. Second in form, Valeri på offensiv midt. Jorginho og Candreva ud på kanterne. Det er Rossi og Romelu til at holde den defensiv midt. International Man of the Match, Sigurdsson. Buschetti og inform Barzalien dernede i forsvarskæden. Og så sidst, men ikke mindst, Buffon i pink. Det ser meget farverigt ud, det her hold i hvert fald. Både silvers og goals og informs og så videre og så videre. Og egentlig, hvis jeg selv skal være helt ærlig, så er jeg faktisk rigtig tilfreds med holdet. Jeg synes, det blev rigtig, rigtig godt i hvert fald. Også det, vi kunne, altså det, som man kan se, vi fik ud af de to spillere, vi faktisk fik. Jorginho og... Hvad lærer de der? Så det synes jeg faktisk, jeg synes det blev rigtig godt i hvert fald. Og som sagt, nogle rigtig spændende spillere vi på holdet, så vi kan se Sigurdsson og Buffon. Og jeg glæder mig altså virkelig meget til at se, hvad ham her Milano kan. Han er jo så den lavest rated spiller på holdet, men han satte sig rigtig, rigtig god ud som sagt. Så ja, alright, og traditionen tro, så skal vi selvfølgelig spille en kamp med holdet for at vise det frem os. Så ja, let's go. Well, sikkert hold vi kommer op mod her. Wow, Timo Sissens, Benzema og Cristiano Ronaldo op foran. Au, siger jeg bare. Så kører vi her. Hvad lærer I dybden? Ja. Helle Giovinco igennem. Kommer faktisk udenom der. Lægger den videre til Candreva. Hele vejen der. Bliver taklet. Der er straksbak til os der. Ja tak. Efter 8 minutter af spillet. Candreva løber ud på kanten der. Og bliver til taklet. Og der er altid Valetti, manden selvfølgelig, der skal tage det. Og han scorer altså. Wow, målmanden vælger den rigtige vej. Det er lige ved han når at tage den. Men Valetti får altså scoret og 1-0 til os. Det er rigtig godt taklet det der. Så er det Sigurdsson. Videre til, hvad det er det der. Skal vi prøve en skud? Okay, fint forsøg. Så Ronaldo er stadig der. Oh my god, hvad gør vi her? Bliver lagt over til Benzema. Han prøver skud. Åh, rammer stolpen. Det er rigtig, rigtig godt at spille. Han får lavet det ellers. Her er Jorginho. Dybden til Valeri der. Skyder på mål. Valeri. Ugen stjerneskud simpelthen af alle spillere. Så går altså to mål der for os nu. Rigtig godt sparket ind med højre skøj den der. Vi ser den lige igen her. Godt spillet af Jorginho. Lægger den lige af til. Bum. Stille og roligt. 250. Så er det Sigurdsson, der skal følge med Ronaldo der. Det formoder han rigtig godt i til EM i hvert fald. Kan han gøre det her også? Det kan han ikke rigtig. Øj, hvor det er lækkert lavet. Det er altså lækkert lavet. Og det er faktisk rigtig synd for, at man ikke får skubbet den her. Det var rigtig godt lavet af ham. Wow. Ikke lad ham komme til skud. Godt taget, Buffon. Godt taget. Det er rigtig godt taklet, det der. Åh, hvor er det vigtigt. Der, Giovinco.
Come on. Det er godt lavet, Valeri. Skyd op. Øj. Så er det så fedt frispark. Lad os da bare prøve det med ham her, så. Skyd altså ud fra der. Oh, går lige over målet. Der har vi ham. I dybden til Giovinco. Skal vi finde Valeri? Come on. Nej, Stolten. Nej, Valeri. Jeg vil så gerne have det hat-trick med Valeri. Men okay, fair nok. Milano får altså målet der, og så burde kampen altså også være lukket 3-0 til os der. Det er, det er en skam. Godt taget hans målmand selvfølgelig, men Milano, han misser ikke derfra på boldposten. Der, Romelu. Kom on, Romelu. Spiller den til Valeri der. Sætter manden af. Kommer udenom der, Valeri. Ja tak, Valeri får hat-tricket der. Sparker altså med venstre benet der. Rigtig, rigtig, rigtig godt sparket ind. Valeri, ugens stjerneskud, vores kaptajn, scorer altså hat-trick for os der. Fantastisk mål. Får den lige der igen, whoopty, sætter altså Mathieu af der, og banker den op i krog med venstreskøjten. Sådan skal det gøres. Her har vi Milano med bolden, skal vi lige have en sidste chance. Valeri der. Skulle vi så ikke nå at få, der var en fløjt af der, men det betyder ikke så meget. Vi vandt altså kampen 4-0, og selvfølgelig ingen ringer end inform, second inform, Valeri. Får altså hat-tricket, der vil lige se der. Bum. Og her til allersidst kan vi altså lige tage endnu et kig på holdet her. Rigtig, rigtig, rigtig godt. Milano var ikke så fantastisk god. Giovinco gjorde næsten ikke noget som helst for os. Candreva og Jorginho selvfølgelig, de gjorde ikke så meget. Og man kan heller ikke forvente så meget af det, fordi i en 3-5-2, så kommer din kanter bare ikke så meget med, som de burde. Romelu og De Rossi rodede alt op ned i forsvaret. Sigurdsson var faktisk rigtig, rigtig god. Han var god til at dække Ronaldo af. Han er svært at følge med ham selvfølgelig. Hans pace er ikke fuldstændig vanvittig, men stadig godt, rigtig godt. Buschetti og Barzagli også der. Buschetti selvfølgelig, hvad kan du forvente af en spiller sin 900 kroner? Han gjorde det fint. Barzagli gjorde det rigtig, rigtig, rigtig godt der. Og Buffon også, selvom, ja som sagt, der er ikke rigtig nogen statsforbedringer på hans kort. Selvom han er i en anden rarity, men stadigvæk stod en fin kamp selvfølgelig. Men ja, det var sådan set det for den her episode af ugens stjerneskud. Second inform Valeri er altså done nu. Og næste episode kommer selvfølgelig i næste uge igen, når der er nyt ugens hold. Så selvfølgelig nu jeg vil spørge jer, om I har nogle forslag til, hvordan man kunne gøre serien anderledes, nogle ekstra ting osv. Det er ikke sikkert, at jeg tager det med, fordi lige nu synes jeg sådan set, at ideen er fin nok, og formatet er fint. Men det er altid fint med idéer, så hvis jeg har nogle idéer, I kan komme med, bare skriv det. Jeg læser som sagt alle kommentarer, jeg svarer på alle kommentarer. Det siger jeg også altid, men det gør jeg virkelig, og jeg sætter pris på jer, der skriver kommentarer. Det betyder virkelig meget. Så ja, udover det, så er der altså ikke rigtig end at sige, at det er tusind tak for det som alle sammen. Hvis I nød den her video og gerne vil se meget mere af det, så husk selvfølgelig at smide et like. Hvis du er ny her på kanalen, så kan du selvfølgelig altid gå ned og subscribe. Og for tredje og sidste gang, at jeg så ud her. Tusind tak for det som alle sammen. Og vi ses.